det, der er helt afgørende for sammenhængskraften, det er, at vi sørger for, at der er en blandet sammensætning af de mennesker, der bor i boligerne. Og det vil altså sige, når man planlægger nye bydele, så skal man ligesom tænke i, at det er en miniby, man skal lave. Der skal både være plads til børnefamilier, der skal være plads til dem, der ønsker at have en ejerlejlighed, der skal være plads til dem, der ønsker at bo i rækkehus, der skal være ungdomshus, der skal være ældreboliger. Jo mere blandet man kan gøre det, desto mere sammenhængskraft kan man få. Og så er det altså rigtig vigtigt, at man tænker i, at der er nogle fællesarealer, hvor folk kan mødes med hinanden, og hvor man naturligt søger ud, når vejret er til det.